Senere i aften kl. 20, så skulle du svært kigge ned forbi Storkespringvandet nede ved Amager Torv i København, for der er Bernhard på pletten, og det er i forbindelse med, at EA netop har lanceret det helt nye FIFA 11-spil. Vi har banket ikke mindre end 100 kvadratmeter stor fladskærm op, hvor jeg udfordrer alle Voices lyttere, dem der har lyst, og dem som tror, de kan tæske mig i det nye FIFA 11.